anlagt stadigvæk som kirke, eller? Ja, og det er det der med, om det er den her, eller om det er Venø Kirke, den mindste. Der er det sådan lidt, der er noget med, at den ene, den er der udvendigt, og den anden, den er der indvendigt. Ja, jeg synes, Venø er noget mindre end den der. Står vi det her ved Lodbjerg Kirke. Dejligt, fredfyldt sted. En lille kirke. Vi tager lige en tur indenfor, og så skal vi lige have fundet ud af, hvordan er det nu lige, det er. Er det den her, eller er det Venø Kirke, der er den mindste? Herom er der toiletter, og der er stier ude i området. Altså, hvad har du fundet? Er det brumbær? Mm. Ja, pas nu på, dernede der er der en hund, der er tisset. Mm-hmm. Nå, smagte det godt nok? Ja. Jamen, der er masser af fine brumbær der. Mm. En fin lille kirke her. Ja, altid flot, sådan i solskin. Når solen sådan skinner på kirken her. Og den er hvidkalket. Det gør næsten helt ondt i øjnene at kigge på den. Lad os se, om der står noget herinde. Man skal dreje ringen for at åbne døren. Det var ikke så svært. Åbne hver dag. 18 til 17. Der skal man bare hive. Der ligger sådan en folder, man kan købe her. Kan jeg lige læse her. Står der om Lodbjerg Kirke. I kan lige kigge på det her, mens jeg læser, hvad der står. At Lodbjerg Sogn, det er ganske lille. Her bor omkring 40 mennesker i Lodbjerg. Så det er det næsten mindste sogn i Danmark i befolkningsantal. Og jeg kan så se herom, at der er sædepladser til 50-60 mennesker. Så hele sognet kan sidde herinde. Så er der, og så er der stadigvæk plads til lidt gæster. Ja, der er ikke meget plads herinde. Men en fin lille kirke. Vi er ude igen i sollyset. Wow, der er sol. Dejligt. Nå, jeg læste lige inde på kirkens egen hjemmeside. Jeg hælder lidt efter os her inde på kirkens egen hjemmeside, at der også står, at det er Danmarks mindste middelalderlige kirke. Det kan også ske, når vi lige kommer hjem, så skal vi lige have undersøgt lige lidt mere om, hvad er lige der er sandhed omkring det her med, hvad for en der er den mindste. Om det er mindste i størrelse, eller om det er mindste i sogn. Fordi jeg synes jo sådan, når jeg ser på størrelse, jeg umiddelbart synes, den er større end Venø Kirke, men Så kan man godt undre sig lidt over hastigheden, når vi kører her. Vi ligger på mellem 40 og 50 km. Men vi har ikke noget endemål. Vi har ikke noget, vi skal nå. Så vi daller bare afsted. Stille og roligt. Og det kunne være, der dukker et eller andet op undervejs. Det ved man aldrig. Når vi nu sådan ligger og futter rundt lige så langsomt, så bruger vi også lige lejligheden til at måske finde en P. Det kan godt være, at vi ikke skal bruge den i dag, eller i morgen, eller næste år, men vi har en masse små steder markeret på vores kort, som vi har fundet gennem tiden. vi vil helst være et sted, hvor der er vand, men en kold vinterdag, så kunne sådan en plads her jo godt bruges.
lidt blæsende. Ja, når det stormer sådan fra nordvest, så... Og hvor det blev tidligt mørkt, jamen, så behøver vi ikke at være ved vandet. Så kunne man lige så godt sidde inde i camperen. Sådan et sted her. Det her, det er Hvidbjerg Klitplantage. Og der er masser af plads. Ja. Her kan man også til en stor camper. Ja. Her kan man ikke træde nogen over tæren ved at tage en overnatning. Så den bliver lige gemt, og så kan Mette lige lave en par bemærkninger, så vi ved, hvad det er, vi går ind til. Som sagt, det kræver, at der går 4 år, inden vi kommer forbi igen. Ja, I kan høre, vejen den er lige herude på den anden side. Så man kunne godt have fundet et mere stille sted. Men her er idyllisk, og her dufter rigtig godt. Her dufter sådan af, jeg ved ikke om I kan måske helt fornemme det, af mos og fugtig skov. Og lige nu, hvor der ingen biler er, så er det helt fantastisk stille og roligt. Men det var ikke lang tid. Jeg kan høre, der kommer en bil i det fjerne. Men lige til en gang frokost, så er det her fint. Så er vi være klar til en strandtur. Tasken er pakket. Badeskoene er i posen. Bilen låses. Og så skal vi afsted. Der var lige et kort her. Vi kan lige vise, hvor der vi er henne. I går, der var vi her ved Fladesø, deroppe ved parkeringspladsen. Nu er vi i Stenbjerg. Vi er der. Vi er lige der. Sådan lige midt imellem Stenbjerg og Nørre Vorupør. Så må vi se, hvordan stranden den er her. Det er ikke fordi, det er overfyldt. Hvad så? Ser stranden lovende ud? Ja, den er fandme langt derned. Ja, den er langt derned. Det er ikke det, vi er vant til. Vi er vant til at kunne køre hen til 20 meter før. Ja, sådan er det vi. Og man kan ikke engang se, hvor vi holder henad. Sådan er det, når man kommer herud til vestkysten og skal igennem en masse klitter. Der er Limfjorden lidt nemmere. Ja, jeg holder lige ved siden af. Men vandet det er altså også helt anderledes herude. Der er ikke så mange sten. Og nu her, hvor der ikke er så høje bølger, så er det nok heller ikke så farligt. Der er østenvind, ja. Fordi ellers så er Vesterhavet ikke noget, vi bader i. Fordi man skal godt nok passe på. Det bliver en streng tur hjemad. Ja. Det bliver en badning uden briller. Har du glemt din strop? Ja. Ej, altså. Ja, det er lige med at se, om man kan finde en ledig plads. Der er nogen derhen. Er der ellers? Hvor skal vi? Det er jo både en fordel og en ulempe, det her med, hvor det ikke er nogen, fordi hvis der var fyldt hernede, jamen så gav det jo ligesom sig selv, hvor man skulle gå hen. Fordi det var der, hvor der var ledigt. Nu er her ikke nogen. Jamen så skal man jo simpelthen have den allerbedste plads. Det er ligesom, når man kommer til en parkeringsplads, hvor vi skal overnatte. Hvis der kun er lige en plads, så er det jo der, vi holder. Men er der nu fri plads, så kan vi godt som til holde 2-3 steder, inden vi finder ud af, er det her? Nej, vi vil hellere holde et andet sted. Jamen, det er måske også bedre over ved den anden side. Så kan vi godt køre lidt rundt på parkeringspladsen, inden vi finder ud af, hvor vi vil holde. Ja, sådan er det. Prøver man på at se, om man kan finde et sted her. Går vi med barter. Og man kan finde et sted, hvor der ligger så mange sten. Men det går. Prøv lige at se så flot der her. Og der er lidt bølger. Nu skal vi have badeskoene på.
kan godt stå på et ben. Godt råd, når jeg bliver gammel, lærer jeg selv at stå på et ben. Det gør det et sted, hvor der falder under vand. Ja, så er du klar? Ja. Jamen, så går du ud først. Jeg sonderer lige terrænet. Briller. Pas på kanten ned. Den kommer lige der. Hvad så? Er det okay? Ja, det er skønt, men det falder meget. Ja, det falder meget ned. Ja, og det er løs bund. Ja. Så Jamen, jeg går bare herinde i kanten. Nu har vi fundet en plads her i Vorupør. Hernede her var ingen restriktioner. Jeg skal nok lige op og kigge på skiltene. Men umiddelbart så ser det ud som om, at autocamper godt må parkere her. Der holder i hvert fald mange andre. Det er lidt langt væk fra vandet. Men vi skal nu nok kunne få en solnedgang. Vi kommer nok ikke ned og bader her, men vi skal nok komme ned til vandet. Og så har vi Vorupør derinde. Her er altså en fin solnedgang. Men jeg skal ikke lige derned. Der er ingen trapper op. Så det er bare lige ned ad skrænten. Det springer jeg lige over. Så det blev lige heroppe fra. En lille film her fra morgenen af. Fra vores holdeplads her i Vorupør. Solen er stået op. Han er ikke helt færdig nu. Vi holder her. Vi har lige tændt fyret. Vi har faktisk sovet hele natten uden at have fyret tændt. Og heller ikke fra morgenen af. Men nu hvor døren skulle lukkes op og sådan noget, så tændte vi lige fyret. Og ellers så, der er sådan 3, tror jeg, af de her pladser. Og der holder der lidt camper her. Det er min, der er sådan, om ved den vej, der er lige der. Der er der sådan en indhak, ligesom den her. Der holder der også nogen. Og så igen lidt længere hen. Så det ved jeg ikke. Vi holder måske en 15 stykker. 12-15 stykker, tror jeg. Derovre er der P, badestrand, toilet. Her er der bare P, og så står der badestrand, og der er surfer. Det er så sådan lidt en sandhed med modifikationer. Skrænterne, de er lidt beskadiget herhen. Så det er man kommer jo altid nedad. Men det er ikke ligesom, der er kommet op for stranden herhen. Derom bagved, der er surferområdet. Der skal vi ikke lige om og bade. Og ellers så er vi gået ned på stranden her ved Nørre Vorupør. Ved at hun har badetøj på indenunder. Yeah! Og så måske skal vi lige ud og dyppe bagdelen her. Lækkert lige her. Og vandet er klart. Skal jeg passe på, fordi der kommer nogle store bølger. Men man kan se ned igennem direkte ned til sandbunden. Det er lækkert.
Hvad så med det? Er det godt? Er det godt? Dobbeltbølger med det. Dejligt frisk. Dejligt frisk. Hold lige se en lækker strand. Der gik jeg lige ned i et hul. Nu har jeg ikke noget vandtæt cover på telefonen, så jeg skal lige passe på med, hvor langt jeg går ud her. Ui. Over på den anden side af en vatte. Og herovre, der har vi Nørre Bør. Jeg skal lige holde øje med, hvad der kommer bagfra en her. Og der er stor arbejde i gang ude for enden, så der kan man ikke rigtig gå ud. Nå, jeg må hellere få bragt kameraet op i sikkerhed. Og det er fint lige her, men man kan se så klar vand der. Og så skal man... Den fik du der! Der er et ordentligt dyk lige der, hvor stenene, der hvor de brækker, går vel en halv meter længere ned. Så det er ikke altid det lige til at komme op. Hvis man venter at gå på en god røvskubberbølge, så hjælper det. Vi ser strandløven, han går i en gang mere. Whoops, her var trinet ned. Ja. Det er godt at have strop på brillerne. Nu må simpelthen er så heldig at få en røvskubberbølge. Det kom lidt for sent. Den kommer ellers der. Ja. Og så her kan man også få sat frisøren. Ja. Helt gratis. Prøv lige. Og der er så meget salthøv i det holder hele landet. Prøv lige at vise det der, du har til dine briller. Det er sådan en float. Sådan at når man taber dem i vandet, så hænger de bare sådan her i overfladen. Og så er det et par gamle briller. Så det er alt det der saltvand. Og det er dine læsebriller? Nej, Nå. Det er mit ekstra gamle briller. Dine ekstra gamle briller? Og så dem her, ja. Hvor jeg også sejler havkajak. Ja. Prøver virkelig på at få taget nogle pæne billeder til jer. Og så er det slut med weekenden i Nationalpark Thy. Ja. Hvor skal vi så hen? Jamen, så skal vi jo hjem. Jo ikke anden for, at vi skal hjem. Ja, vi er nok desværre nødt til at skal på arbejde begge to i morgen. Ja. Det kunne ellers godt blive ved det vejr her. Det har været simpelthen fantastisk vejr. Ja. Men vi har flere muligheder for at køre hjem herfra. Ja, vi kan jo tage den lige vej. Vi er Åresund, og en lidt mere besværlig vej over Thyborøn Kanal og en sejltur. Ja, vi har jo også handlet
frisk fisk. Som der skal steges. Og den skal ikke steges hjemme i huset, fordi så... Det kan godt være. Ja, men når det er frisk, så stikker det. Jo, fisk det lugter, når det bliver stegt. Og det skal heller ikke være i camperen. Så det er nødt til at være et sted, hvor vi kan lave læ og komme udendørs. Ja. Og ellers vores... det er jo vores sted, der ved Sund. Og sådan er det bare. Jeg tror, vi gør krav på, at det er vores, fordi vi har været der så mange gange. Og der er også lækkert og roligt, og der er også sådan set fralandsvind i dag. Så det må vi lige se. Nu har vi foreløbig en 3 kvarter, 50 minutter lige ud af landevejen, inden vi skal tage en beslutning, om vi skal den ene eller den anden vej. Jeg ved ikke, om der er nogen, der vil gætte på, hvad vej vi tog, men det her det er i hvert fald ikke Agger Tange, selvom der er vand på begge sider. Jeg har godt nok snakket om, der var ikke så meget trafik i dag, men det er trafik nok til, at køre en vejarbejde. Broen, det starter her. I holder her alle sammen. Ja. Du kan se, den er i gang, men vi når over i den her omgang, det er ikke sikkert. Det kan vi nok ikke. Ej. Nu er det lige præcis. Så holder vi os så her på den bedste plads. Nå, men vi var jo så uheldige eller uheldige, om man nu vil, at vi kom ikke over med over i den her omgang, men så er vi til gengæld første parket til en fantastisk udsigt. Også selvom der er lidt arbejdsmateriel dernede. Ja, når vi så kører over, så har vi fri udsyn, så skal vi ikke kigge på en lastbil bagsmæk eller et eller andet. Derude har vi Griståret med en lille fyrtårn. Jeg er næsten nødt til at køre en tur forbi den her vej for at se udsigten for jer selv. Fantastisk. Høns. Og ingen høns. Jo, nu skal I høre. Problemet er sådan set, at de begge to har ret, bare på hver sin vis. Lodbjerg Kirke, den er 17 gange 7,2 meter, det vil sige 122 kvadratmeter ungefær. Og Venø Kirke, den er kun 12 gange 6,2, det vil sige 74 kvadratmeter. Så Venø Kirke er helt sikkert den mindste rent fysisk. Nu er det bare sådan, at Lodbjerg Kirke, der er der kun 47 personer i hele sognet, og det er kun de 43, tror jeg, er dem lige nu, der er medlem af Folkekirken. I Venø Kirke, der indbefatter sognet 180 personer. Så hvis man tager det på den måde, så er Lodbjerg Kirke den mindste. Men det var vist mere størrelsen, vi tænker på alle sammen, så det er Venø Kirke, der er den mindste. Og tusind tak, fordi I ser med, og har set med så langt som indtil nu. Der er ikke rigtig nogen end credits i dag, så jeg håber, I går ind og liker filmen, og at I subscriber på kanalen, hvis I ikke allerede gør det. I må meget gerne give den en thumbs up, og I må rigtig gerne trykke på klokken, så I får en notifikation, når det er sådan, vi sætter en ny video ud. Og indtil da, så pas godt på jer selv derude på vejene. Vi ses. Hej hej.